Og så starter vi lige med at få løbet godt igennem. Vi løber op og ned af stepboardet, men pas på kanten. Den kan være drillagtig, hvis man kommer til at træde forkert. Så hold lige øje med stepboardet og kanten. Selvom den ikke er så høj, så kan man altså komme galt afsted. Hvis du er utryg ved at løbe op og ned af boardet, så træder du bare ud på gulvtæppet og giver den gas alt hvad du kan. Sliger du hul i gulvtæppet, så skal du ikke høre noget for det. Så har du netop lavet rigeligt. Men ellers få armene godt med, og er man på gulvtæppet, så få knæene lidt højere op, end hvis man er på bordet. Så er der tiden til at skifte station, de kære damer. Denne gang der skal I twiste. I må gerne være på gulvtæppet, hvis I er mere tryg ved det, men ellers så er der en ret god fjedring i stepboardet. Men husk, at vi kører krydskoordinering, når vi twister, det vil sige, at armene kører modsat af hofterne, så I virkelig får sat jeres korpus, altså selve core, i spil. I skulle gerne kunne mærke, at I får arbejdet med mavemusklerne i begge sider, og selvfølgelig også får pulsen gevaldigt i vejret. Og lidt ned i benene, hvis I synes, I også lige mangler at få lidt bid i dem. Men ellers går det jo rigtig godt, piger. Og vi skifter der en gang station. Så gør vi klar med lidt bredde på benene, et par lyserøde håndvægte i hænderne. Rytmisk så bokser vi op til siden mod loftet, fra side til side. Sørg for at få en lille fjedring i benene, så vi får trænet benene også hver eneste gang vi flytter os fra side til side. Så sådan lidt rytmisk bevægelse over knæleddet, det er en rigtig god ting. Så får vi både fat i baller og lår, og fordi vi har håndvægte og bokser mod loftet, så træner vi også skulder, bryst og arme. Så bare giv den gas, vi er lige ved at være i mål. Og vi går klar til at skifte til næste station. Så gør vi klar med lidt bredde på benene, et par lyserøde håndvægte i hænderne. Rytmisk så bokser vi op til siden mod loftet, fra side til side. Sørg for at få en lille fjedring i benene, så vi får trænet benene også hver eneste gang vi flytter os fra side til side. Så sådan lidt rytmisk bevægelse over knæleddet, det er en rigtig god ting. Så får vi både fat i baller og lår, og fordi vi har håndvægte og bokser mod loftet, så træner vi også skulder, bryst og arme. Så bare giv den gas, vi er lige ved at være i mål. Og vi skifter station og går klar til en dejlig sprallemand. Husk, at det er altså sundt at bevæge sig. Det er ikke farligt. Det er på ingen måde farligt. Det er faktisk mere farligt, hvis man undlader at bevæge sig. Det er simpelthen så sundt at bruge sig selv. Pulsen holdes oppe med fuld skrald. Nyder du simpelthen, at du både har hjertebanken, sved på panden, et smil på læberne, og alle kæmper for sundheden. Godt klart, piger. Hold den gående. Fortsæt den gode stil. Vi er lige ved at være i mål. Lige ved næsten. Så er vi der. Og vi skifter station. Så er det næste hold, der skal på banen, de damer. Når I har fundet jeres respektive pladser, så går I bare i gang med at spralle endnu en gang, ligesom kvinderne gjorde lige før. Så giv den gas, piger. Kæmp for hjertets ve og vel, jeres sundhed, og nyd, at selvom det går ondt lige nu, så er det virkelig den bedste investering, I kan gøre på den lange bane. Hold pulsen oppe, giv den gas. Giv den alt, hvad I kan. Armene, store udsving, benene, godt gang i benene også. Hold pulsen kørende, vi er lige ved at være i mål. Lige ved næsten, og vi er der. Flot. Vi skifter station. Og vi får armene opad, piger. Godt gang i den. Få strukket armene helt til loftet og helt ned til taljen hver eneste gang. Sørg for at spænde op i korsettet og mærk, hvordan at I får crunchet i jeres skrå mavemuskler, netop fordi at I kommer helt i bund til hoften hver gang.
Samtidig får I også et dejligt stræk, fordi I følger rytmen og nyder musikken, jamen så har I også pulsen med. Så det er flere ting på én gang, vi får styr på her. Godt til loftet og helt ned til hoften, og vi er ved at være der. Og vi skifter station igen. Og vi får armene opad, piger. Godt gang i den, få strukket armene helt til loftet og helt ned til taljen hver eneste gang. Sørg for at spænde op i korsettet og mærk, hvordan at I får crunchet i jeres skrå mavemuskler, netop fordi at I kommer helt i bund til hoften hver gang. Samtidig får I også et dejligt stræk, fordi I følger rytmen og nyder musikken, jamen så har I også pulsen med. Så det er flere ting på én gang, vi får styr på her. Godt til loftet og helt ned til hoften, og vi er ved at være der. Og vi går klar til at skifte til næste station. Så skal der virkelig løbes igennem, piger. Nu er det altså tid til kredsløbet. Det virkelig kommer op og banke i det røde felt igen. Armene skal godt med. Benene, alt efter om man har knæskader eller ej, de må gerne komme op til brystet, op til brysterne måske. Og så er det jo en fordel. Nu kommer den her traditionelle trælse vittighed, I hører så tit. Men det er jo en fordel at have lange bryster i dag. Så skal knæene ikke så højt op. Håber I synes, jeg er lige så sjov, som når jeg er live her. Men i hvert fald høj knæ og lange bryster. Det er skide godt. Hold tempoet kørende, piger. Vi er der nu. Og vi skifter station igen og igen. Så er det næste hold, de damer. Så skal der løbes igennem, ligesom damerne lige før gjorde. Hold tempoet højt og få knæene op til brystet, hvis I har overskud til det. Eller bare holde et moderat tempo. Små skridt eller små step, det er også godt, bare I virkelig giver den gas og får armene godt med. Jo mere man får armene i medsving, jo mere får man sådan set trænet sin mave. Så arm og ben og spænd op i maven. Sørg for at huske at trække vejret helt ned i bunden af lungerne. Og vi er lige ved at være der. Hold ud, og vi er i mål. Vi skifter station og gør klar til en boksekamp. Og vi kommer lidt ned i benene, bøjer let i knæene. Vi får fat i et par lette håndvægte, og så bokser vi ellers frem foran kroppen med lange arme. Sørg for hver eneste gang at få armene helt tilbage til taljen, det vil sige albuen, den skal være sådan lige ude for taljen hver gang. Og så skal man ud i et langt stræk, men med lidt tempo på. Musikken er jo genial, og den gør jo, at vi er bedre eller gode til at følge rytmen. Så hold rytmen, tempo på, piger, og hold benstillingen lidt nede i knæene. Så får I ramt jeres skrå mavemuskler og jeres ben og jeres arme. Og vi skifter station. Og vi kommer lidt ned i benene, bøjer let i knæene. Vi får fat i et par lette håndvægte, og så bokser vi ellers frem foran kroppen med lange arme. Sørg for hver eneste gang at få armene helt tilbage til taljen, det vil sige albuen, den skal være sådan lige ude for taljen hver gang. Og så skal man ud i et langt stræk, men med lidt tempo på. Musikken er jo genial, og den gør jo, at vi er bedre eller gode til at følge rytmen. Så hold rytmen, tempo på, piger, og hold benstillingen lidt nede i knæene. Så får I ramt jeres skrå mavemuskler og jeres ben og jeres arme. Og vi skifter station endnu en gang. Klar til næste øvelse. Vi skal træne skulder denne gang. Fat i et par lette håndvægte eller et par tunge, alt efter ens niveau. Vi skal have let bøjet ben, og benene skal være samlet. Hænderne skal køre fra hoften og op til cirka lidt over vandret ved skuldrene. Det, der er vigtigt her, det er, at vi har albueledene let bøjet, så vi ikke belaster vores albueled. Og bentøjet skal være sådan, at det er lidt fjedrende, så vi heller ikke står og hænger i vores knæled. Men flotte skuldre får vi trænet her, og vi er lige ved at være i mål. Det er super sejt. Og vi flytter station endnu en gang. Vi skal træne skulder denne gang. Fat i et par lette håndvægte eller et par tunge, alt efter ens niveau.
Vi skal have let bøjede ben, og benene skal være samlet. Hænderne skal køre fra hoften og op til cirka lidt over vandret ved skuldrene. Det, der er vigtigt her, det er, at vi har albueledene let bøjet, så vi ikke belaster vores albueled. Og bentøjet skal være sådan, at det er lidt fjedrende, så vi heller ikke står og hænger i vores knæled. Men flotte skuldre får vi trænet her, og vi er lige ved at være i mål. Det er super sejt. Og vi flytter station endnu en gang. Næste øvelse fat i en bold. Så skal vi frem på bordet med et ben ad gangen, som vist på billedet. Og så går vi tilbage til opstrakt på gulvet og frem med det andet ben. Sådan fortsætter vi. Hvis det bliver for tungt med bolden undervejs, så skynder jeg bare at lægge bolden og få hænderne op over hovedet. Folder dem eventuelt i en lille bøn. Og nyder, at det her det er en benhård øvelse. Men frem på det ene ben på bordet, tilbage på gulvet til opstrakt, og så frem med det andet ben. Og sådan fortsætter vi indtil der er gået 45 sekunder, og benene er godt og vel smadret. Og vi skifter station igen og igen. Og næste hold, de damer. Samme øvelse, godt frem på brættet med et ben ad gangen, bolden over hovedet, eller en håndvægt, eller ingenting. Det mærker I lige selv efter. Men frem i en Burberry og tilbage igen, og frem på det andet ben og tilbage på gulvet hver gang. Det vil sige, frem på det ene ben, træk jer tilbage på gulvet, hold armene over hovedet, frem med det andet ben. Benet skal være i vinkel, og I skal stadigvæk kunne se jeres fod, hvis I sådan lige kommer til at skæve lidt nedad. Og foden skal være lige frem, så man ikke drejer og belaster sit knæ. Og vi skifter station og gør klar. Så skal der løbes igen, piger. Fuld fart fremad. I skal selvfølgelig ikke stikke af, men blive forholdsvis på bordet. Enten løber I op og ned af bordet, eller også så løber I på gulvtæppet. I kan skiftes lidt med lidt bredde på benene, og lidt samlede ben, og lidt høje knæ, og små skridt, og lidt højere knæ igen. Men i hvert fald sørg for at få givet den gas, så I kan mærke, at I får pulsen helt op og ringe i det røde felt. Vi er lige ved at være i mål, så bare klø på, hold ud. Lige det sidste stykke, så har I gjort det rigtig godt indtil nu, og vi er lige ved at være der. Og vi trækker vejret dybt og skifter station. Så skal der løbes igen, piger. Fuld fart fremad. I skal selvfølgelig ikke stikke af, men blive forholdsvis på bordet. Enten løber I op og ned af bordet, eller også så løber I på gulvtæppet. I kan skiftes lidt med lidt bredde på benene, og lidt samlede ben, og lidt høje knæ, og små skridt, og lidt højere knæ igen. Men i hvert fald sørg for at få givet den gas, så I kan mærke, at I får pulsen helt op og ringe i det røde felt. Vi er lige ved at være i mål, så bare klø på, hold ud. Lige det sidste stykke, så har I gjort det rigtig godt indtil nu. Så kan I godt glæde jer. Nu skal der drikkes noget vand, og I skal endelig bare give jer god tid. Lige få pusten og lige blive kølet lidt af, så er vi klar om lidt til at indtage vores pladser igen. Men drik rigeligt, piger. Det har I fortjent. Og så begynder vi at finde tilbage til vores pladser og skifter station. Vi kommer op midt på bordet, et par håndvægte, der ikke vejer så meget, og så skal vi ellers ud over brætkanten med et ben ad gangen og gøre armen lang, så man ligesom får et langt sidestykke skiftevis. Alt efter hvor meget krudt man har i kroppen, sætter man selvfølgelig tempoet ind. Det kan gå stærkt, og det kan gå langsomt. Det styrer I lidt selv, men det er klart, har I fart på, så pas for guds skyld på, at I ikke kommer til at jogge forkert på bordkanten. Det kan godt give en træls skade i anklen. Men ellers går det rigtig godt, piger. Fuld skrald fremad. Og vi skifter til næste station. Pulsen er høj, og det fortsætter i. Vi kommer op midt på bordet, et par håndvægte, der ikke vejer så meget,
Og så skal vi ellers ud over brætkanten med et ben ad gangen og gøre armen lang, så man ligesom får et langt sidestykke skiftevis. Alt efter hvor meget krudt man har i kroppen, sætter man selvfølgelig tempoet ind. Det kan gå stærkt, og det kan gå langsomt. Det styrer I lidt selv, men det er klart, har I fart på, så pas for guds skyld på, at I ikke kommer til at jogge forkert på bordkanten. Det kan godt give en træls skade i anklen. Men ellers går det rigtig godt, piger. Fuld skrald fremad. Hold tempoet kørende, piger. Vi er lige ved at være i mål. Og vi skifter til næste station. Stå på et ben, armene ud til siden. Bøj jer let forover og hold balancen. Når I har stået der, til I er godt trætte igen, så må I godt skifte ben, og det kan I gøre sådan cirka lige om et øjeblik, når jeg siger til. Vi skifter ben nu. Og mens I så skifter ben, så håber jeg, at I synes, at det var morsomt, at jeg lige viste jer dette her vilde billede her. Det er måske en øvelse, vi skal øve os på, fordi kan vi det, så kan vi da alt. Men at stå på et ben, det er i hvert fald også rigtig fantastisk at kunne. Så bare klø på. Og vi skifter til ny station. Stå på et ben, armene ud til siden. Bøj jer let forover og hold balancen. Når I har stået der, til I er godt trætte igen, så må I godt skifte ben, og det kan I gøre sådan cirka lige om et øjeblik, når jeg siger til. Vi skifter ben nu. Og mens I så skifter ben, så håber jeg, at I synes, at det var morsomt, at jeg lige viste jer dette her vilde billede her. Det er måske en øvelse, vi skal øve os på, fordi kan vi det, så kan vi da alt. Men at stå på et ben, det er i hvert fald også rigtig fantastisk at kunne. Så bare klø på. Og vi skifter station, så vi er klar. Op på bordet, armene ned foran kroppen, og gør os klar til at gå tilbage med et ben ad gangen, og når det ene ben kører tilbage, så kører armene op. Så samler man kroppen igen på bordet, og skifter ben og kører armene op. Det er en krydskoordinering, som stiller lidt store krav til hovedet en gang imellem. Hvis man er lidt for meget på kontor, så kan det godt drille med at krydskoordinere, men øvelse gør mester, så bare giv den gas. Når først I har den, så kan I egentlig bare give den alt det tempo, som der er i jer. Men igen, pas på, at I ikke træder forkert på bordet. Og vi gør klar til at skifte til næste station. Op på bordet, armene ned foran kroppen, og gør os klar til at gå tilbage med et ben ad gangen, og når det ene ben kører tilbage, så kører armene op. Så samler man kroppen igen på bordet, og skifter ben og kører armene op. Det er en krydskoordinering, som stiller lidt store krav til hovedet en gang imellem. Hvis man er lidt for meget på kontor, så kan det godt drille med at krydskoordinere, men øvelse gør mester, så bare giv den gas. Når først I har den, så kan I egentlig bare give den alt det tempo, som der er i jer. Men igen, pas på, at I ikke træder forkert på bordet. Og vi flytter station igen. Vi tager en håndvægt op over hovedet, stå med let bøjet ben, og så kører vi armene ned bag ved nakken, så vi lige kan mærke løst, at håndvægten den lige rammer den fjerde sidste nakkevivl, uden at det gør ondt. Så kører vi op uden at overstrække armene og ned igen, op og ned igen. Til sidst, når vi har gjort det her længe nok, så burde vi kunne mærke, at det brænder lidt på bagsiden af overarmen. Det er det, I så populært kalder mormorarmene, bingovingerne, og ja, kært barn har mange navne. Jeg kan snart ikke komme på flere. Men godt kørt. Og vi skifter station igen. Og vi griber en håndvægt, ligesom damerne, der kørte lige før. Vi skal have håndvægten op over hovedet, og den skal godt ned bag ved nakken hver gang, og så skal armene op i næsten en strakt, men ikke helt. Man skal ikke køre frem foran hovedet, men man skal sådan ligesom hele tiden holde det hele kørende lidt bag ved hovedet. Så op i en næsten strakt arm og ned til den toppen af ryggen faktisk, uden at I selvfølgelig kommer til at slå jer.
Men I skal i hvert fald kunne mærke, at det varmer lidt i den bagerste del af armen, også kaldet triceps. Og vi er lige ved at være i mål. Godt. Og vi skifter igen station. Og vi får bredde på benene, et par lette håndvægte, så vi kan følge rytmen. Vi skal have fødderne til at pege lidt ud til siden, så vi ikke belaster vores knæ. Vi skal også sørge for ikke at have overstrakt vores albueled, og vi kører op og ned med armene sådan lige op i lidt over hovedhøjde hver gang. Og jo mere I kan følge rytmen, jo mere får I ud af det. Bare I sørger for, at I ikke har for meget vægt på. Det vi træner her, det er blandt andet skuldrene, og i meget høj grad maven også, fordi vi har noget vægt ud fra kroppen. Super godt gået. Lige giv den gas det sidste. Og vi flytter station igen. Og vi får bredde på benene, et par lette håndvægte, så vi kan følge rytmen. Vi skal have fødderne til at pege lidt ud til siden, så vi ikke belaster vores knæ. Vi skal også sørge for ikke at have overstrakt vores albueled, og vi kører op og ned med armene sådan lige op i lidt over hovedhøjde hver gang. Og jo mere I kan følge rytmen, jo mere får I ud af det. Bare I sørger for, at I ikke har for meget vægt på. Det vi træner her, det er blandt andet skuldrene, og i meget høj grad maven også, fordi vi har noget vægt ud fra kroppen. Super godt gået. Og vi skifter station igen og holder den kørende. Vi skal ned i en benbøjning, og så skal vi mærke, at vi får et stræk i inderlåret, og så skal vi switche fra side til side. Det kræver lidt balance her også, og man må gerne bruge armene til hjælp, hvis man er ved at falde indimellem. Men ellers kan man lave den med armene over kors, og så switche fra side til side. Så har man altså rigtig meget styr på balancen. Det er en god udholdenhedsøvelse også, og en god strækøvelse. Så jeg håber, du kan holde balancen. Jeg er her desværre ikke lige nu til at kan holde øje med dig, men jeg er sikker på, at du gør det bedste. Vi er lige ved at være der, og vi gør klar til at skifte til næste station. Vi skal ned i en benbøjning, og så skal vi mærke, at vi får et stræk i inderlåret, og så skal vi switche fra side til side. Det kræver lidt balance her også, og man må gerne bruge armene til hjælp, hvis man er ved at falde indimellem. Men ellers kan man lave den med armene over kors, og så switche fra side til side. Så har man altså rigtig meget styr på balancen. Det er en god udholdenhedsøvelse også, og en god strækøvelse. Så jeg håber, du kan holde balancen. Jeg er her desværre ikke lige nu til at kan holde øje med dig, men jeg er sikker på, at du gør det bedste. Vi er lige ved at være der, og vi skifter station. Vi stiller det ene ben på bordet, armene stritter ud til siden, albuerne stritter ud til siden, så cruncher man, det vil sige, at man tager og kører knæet op til albuen. Og man kører modsat, så det er krydskoordinering, at man kører her. Albue skal køre modsat knæet. Så holder man styr på, hvad det er for et ben, der gør hvad, fordi I skal jo selvfølgelig skifte ben på et tidspunkt, så vi får ligevægt i kroppen. Men vigtigt at vide her, det er, at vi får bid i ballen, og vi får virkelig bid i mavemusklerne også. Plus kredsløbet. Så giv den gas. Så er der tiden til, vi skifter station. Vi stiller det ene ben på bordet, armene stritter ud til siden, albuerne stritter ud til siden, så cruncher man, det vil sige, at man tager og kører knæet op til albuen. Og man kører modsat, så det er krydskoordinering, at man kører her. Albue skal køre modsat knæet. Så holder man styr på, hvad det er for et ben, der gør hvad, fordi I skal jo selvfølgelig skifte ben på et tidspunkt, så vi får ligevægt i kroppen. Men vigtigt at vide her, det er, at vi får bid i ballen, og vi får virkelig bid i mavemusklerne også. Plus kredsløbet. Så giv den gas. Og vi skifter ben, og vi skifter station. Så er vi i gang med den anden side. Armene op, albuerne stritter ud, det ene ben på bordet, og vi kører samme teknik, som vi lige har kørt.
hvor albuen kører mod knæet i en krydskoordinering. Det vil sige, at man arbejder modsat. Har man gang i venstre ben, så har man gang i højre arm. Så de mødes næsten på midten. Hold tempoet og spænd godt op i korsettet og nyd, at I kan mærke, at det bider lidt i mavemusklerne og i ballen. Lige hold det sidste stykke tid, og vi er ved at være der. Og vi skifter station. Så er vi i gang med den anden side. Armene op, albuerne stritter ud, det ene ben på bordet, og vi kører samme teknik, som vi lige har kørt, hvor albuen kører mod knæet i en krydskoordinering. Det vil sige, at man arbejder modsat. Har man gang i venstre ben, så har man gang i højre arm. Så de mødes næsten på midten. Hold tempoet og spænd godt op i korsettet og nyd, at I kan mærke, at det bider lidt i mavemusklerne og i ballen. Og vi skifter station. Så er det tiden, vi kommer ned og forsøger at lave en armbøjning. Det kan gøres på knæene, eller det kan gøres på den helt hårde, hardcore version, hvor man ligger i en planke og hæver kroppen op og sænker den ned til brystet rammer gulvet. Hvis ikke det er noget, man kan, så kan man arbejde oppefra og ned langsomt, og så kravle op igen og arbejde oppefra og ned igen. Det er måden, man kommer frem af en armbøjning. Men kan man lave dem på knæene, så er det også rigtig fint, eller eventuelt op ad væggen. Jeg vil helst ikke have, at I sætter fingre på vores hvide vægge, men vi skal jo være her. Så I finder det, der er bedst muligt for jer. Og vi skifter station igen. Så er det næste hold, der gør klar til armbøjninger enten på knæene, eller den helt hårde version, hvor man er helt planke og rank i kroppen og hæver sig op og ned så mange gange man nu kan, og ellers så holder man bare pauser indimellem. Men kan man ikke nogen af delene, så kan man måske lave armbøjninger op ad væggen, eller på et sæde, en stol, en bænk eller et eller andet, man eventuelt har i nærheden. Men ellers på knæene, det er rigtig effektivt. Og med tiden kan man måske komme op på 300 som Ole Henriksen. Og vi skifter station. Med små lyserøde håndvægte i hænderne stiller man sig på siden af bordet, klar til at vandre sidelæns hen over bordet. Armene følger benene, så man koordinerer arme og ben ens. Og vigtigt er det at holde armene nogenlunde i brysthøjde, uanset hvor de er henne på kroppen, om de er lange eller små, der sidder på sin plads. Så skal håndvægtene være lige ude for brystbenet, så ellers får man ikke fat i brystmusklen. Så. Og vi skifter station igen. Med små lyserøde håndvægte i hænderne stiller man sig på siden af bordet, klar til at vandre sidelæns hen over bordet. Armene følger benene, så man koordinerer arme og ben ens. Og vigtigt er det at holde armene nogenlunde i brysthøjde, uanset hvor de er henne på kroppen, om de er lange eller små, der sidder på sin plads. Så skal håndvægtene være lige ude for brystbenet, så ellers får man ikke fat i brystmusklen. Så skifter I station og gør klar til en kort drikkepause. Se at få skyllet noget vand indenbords. I trænger til det. Bare giv jer god tid. Det varer lidt endnu, inden vi starter op igen. Så finder vi tilbage på vores pladser og gør os klar.